Jeg foretrækker hunde med haler, der ikke er blevet klippet. Jeg foretrækker lyse øjne, fordi mine er mørke. Jeg foretrækker skuffer. Jeg foretrækker mange ting, som jeg ikke har nævnt her, frem for andre ting, jeg heller ikke har nævnt her. Der er intet af alt det, der sker igen. Det er derfor, vi fødes uden en eneste færdighed og dør uden at have fået rutinen. Jeg foretrækker at tage selv denne mulighed i betragtning, at væren er begrundet. Hvad med dig? Hvad foretrækker du? Selvom vi var de dummeste elever i verdens skole, skal vi aldrig gå om. Hverken sommer eller vinter.